din Efter... hund. Det er fucking helium. Det er jo ikke Er gas. det det der? Jamen det plejer jo at gå væk bagefter. Så må... Når du har sådan en ballon der, så tager helium ud af den, og så putter det ind i munden. Nå. Supreme, du er fandme tilbage. Kom så, Supreme. Lad os lege lidt. Lad os lege, baby. Lad os fucking lege. Vidste de godt, at dem der, når man spiller tenniskamp, vidste de godt, det er jo gasbolde. De er fyldt op med gas. Ej, hvor nice. Ja, ikke? Er der nogen, der ved, hvornår PvP min resetter? Nej. Hvad klokken? Det ved jeg nok heller ikke. Du skal have 4 minutter, du skal. Eller jeg tror rent faktisk, at jeg fik trykket den til klokken 1. Ja, så det bliver bare indtil din far siger det. Malte er en fucking PvP-logger, mand. Fedt. Ellers FC, er du OP? Nok mere end jer. Okay. Jeg er meget IV. Over 2 dobbelttestes. Hvorfor går du så aldrig i det? Jeg så dig her i dag med sådan noget klam bøsgear på. Hvad fuck er bøssegear? Er det IV? Sådan noget kammergear, sådan noget. Jeg har ikke løbet rundt i kammergear i dag. Jeg så dig med en kammerhjelm. Du holder bare kæft. Ja, det passer. Jeg har ikke. Jeg kan huske dig, du CFC for live. Og så havde du en kammerhjelm eller skyhjelm på, og så resten piratgear. Easy. Nej, det Jeg er har helt 100. Nej. Du kan fucking ikke sige mig imod. Jeg er helt 100. Supreme siger, vi er dårlige til PvP. Hvorfor kunne han så ikke flække os? Hvorfor tør han så ikke at tage en vin? Og hallo, han kom ned på sådan... Hvad har du taget, CFC? Ham der er Heavy William siger det. Fy! Jeg kan godt se dig, Louis. Jeg ved det godt. Du er jo Jeg glemmer flink, det jo bare er. Jeg tror sådan, du kan gemme dig bag 3 for mig. Det er godt. Hallo, skal vi flække her, William? Han går op ad vandvejen ned til BF. Okay. Bare lad ham løbe. løbe. Flække ham, eller skal vi ikke? Jo, Kom. flæk ham. Kom, vi flækker ham. Kom nu. Hvad siger Supreme vil lort? Altså, er han ikke staff? Jamen, det er over Skype. Han kommer og træffer ham nu. Bii! Hvad er I til bananer? Ja, tak. Nej, jeg vil hellere have æble. Jamen, jeg er sådan en dejlig lækker. 2 store cremefrugter, og så en... skal der også være en kæmpe en bag i, og så en dejlig lækker. Hvad er det en for? King, mand. Ej, hey, Willum, han er sgu... Ja, det er han sgu ikke bare ingen, på han er 3 på siden, han er devs med. Du, Det er kan komme PvP. ud. Tag ham. Oh, baby, a triple. Rip af Willum. Nå, stakkels sammen. Jeg mener, jeg vil synes... Pas på, hvad der på dig. Ellers synes jeg gerne blive staff, så kan vi komme ind i det staff-team, og så kan vi bare rape dem altså. Hvad tror I seriøst lige, der var Nej, sket med fordi det er rated? jo ikke sikkert, at vi bliver venner med dem. Supreme potted. Dreng. Den er på mig. I am on the way. Den er en app på mig. Ja, CFC, kom så langt ud i vandet du kan. Vi er på sagen. Seriøst, jeg sværger, jeg har ikke set ham. Pis. Bare gå, han har strength. Vi skal bare lige waste hans strength. Jeg fik et hit, men jeg er fucking done nu. Hallo, drenge, kan I ikke lige hjælpe? King, han... I'm try. Har du gaps med? Ja, Jeg skyder ham Chok. væk. Så måske til chok 1. Ja. jeg har endda chokket. Kom op, Mine. Willum er en PvP-logget. Fuck, han man, stadig dreng, jeg bliver jagtet. Hallo, det var Shopness 5, de er svært uden knockback. Dør du? Infinity Nej, Punch Boo. de to de prøver stadig at Infinity sende Punch nok. Boo. Jeg, Hallo, jeg mener det seriøst. ej, I skal se hvad jeg gør, der galt de griner. Jeg Hallo, leger bare med. Hvis det er, så kom op, så kan jeg hjælpe dig, så kan jeg skubbe dem væk. Hallo, Ej, de to efter mig, jeg skal nok få den. Willum suicidede lige foran mig.
Fuck, er du dum? Nå, han kan sikkert rank op jo. Ja, dude. Infinity punchbue og alt sådan noget. Det har vi sgu da mange af. Ja, men... Og så har jeg Champions 5 gearsvær. Giver du det? Nej, sgu da. Hvorfor? Kommer du snart op? Ja, jeg skal se, om jeg kan se ham, der er deres king. Han flygter fra mig nu. Hal- Magle. PP. PP med det der svær. Nej, Hvorfor? det er kun 100. What? Det er kun 100 durability. Tjek om du kan Må jeg få reparere. det? Nej, det kan ikke repairs. Nej, må jeg få det? Bare brug Så det op. se her. Hvorfor giver du mig det? Vil du katten? Jo. Har du et med? Nej. Men jeg har alt muligt. Jeg har XP-bolls og sådan noget i mit inventory. Hvorfor? Fordi jeg dræbte Malte med dem. Kom, vi går i CS. Hvor mange var det? 2 stacks. Gør i cellen. Og 2 stacks brød, dem solgte jeg bare lige. Her, Lukas, tag det her. Jeg tror altså godt, måske... CFC, du er fucked. Jeg er King Hacker! Jeg fik lige King på rank! Fucking Jeg hund! selvfølgelig har jeg ikke han er fucking ulækker.